sikke en velkomst at få her i Holstebro. Jeg er virkelig overvældet. Tusind tak, fordi jeg måtte komme, og tak for den måde, I har taget imod mig på. Jeg er virkelig, virkelig overvældet. Jeg vil gerne, altså noget af det, der er mest karakteristisk for mig, det er, at jeg har altid været sulten. Sulten. Og de sidste nogle af 20 år har jeg været sulten efter Gud, sådan virkelig. Men jeg er, for ret Peter, jeg er altså 71. Og så er jeg mor til 2, og jeg er farmor til 2. Mine 2 guldklumper. Ja. Jeg voksede op ude på Djursland, på et lille husmandssted, der vi vant til at hjælpe til. Og vi stiller ikke så mange spørgsmål ved tingene. Vi gør, hvad der bliver sagt. Og vi er alle sammen døbt og konfirmeret, fordi jamen det gjorde vi. Det blev vi i vores familie. Og mor sagde, det bliver ikke rigtig jul, hvis vi ikke har været i kirke juleaften. Og det turde vi børn bestemt ikke sætte på spørgsmål, fordi hold da op. Tænk, hvis hun havde ret. Det var for sent at lave om på det, når gudstjenesten var slut. Og det har jeg simpelthen videreført også i min egen familie, da jeg fik familie. Så jeg har kaldt mig kristen hele mit liv, men det blev ikke særlig meget liv i starten. Slet ikke. For at snakke, jeg var også skilløjet, da jeg var barn, Peter. Jeg vågnede op, da jeg var 2,5 år, skilløjet, ja. Og jeg husker tydeligt en episode, min bedste ven, min allerførste kæreste, han boede lige ved siden af. Vi var kærester helt fra barnsben af. Og den dag, jeg kom hjem fra øjenlæge med en klap for det ene øje, så fik jeg lov til at låne hans 3-hjulede cykel. Yes! Så det var det, jeg fik ud af det. Ja. Men ellers så har mit syn også været lidt et issue for mig. Fordi da jeg var 13 år, så begyndte jeg pludselig at se dobbelt. Fra det ene øjeblik til det andet. Jeg gik en tur ned igennem byen, og jeg havde jo en rigtig god veninde, der hed Inge, og vi delte alt med hinanden, troede jeg. Men da jeg kigger ned på gårdspladsen, der hvor hun bor, og kan se bryggerstrappen, der sidder 2 katte på bryggerstrappen. Og jeg tænker, jeg troede, vi var gode veninder. Hun har ikke fortalt mig, at hun har fået en kat mere. Det er simpelthen for dårligt. Hvordan kan jeg stole på hende nu? Og jeg står der, og jeg kigger på de der 2 katte, der sidder nede på bryggerstrappen, og pludselig så hopper de ned ad trappen, fuldstændig simultant ved siden af hinanden. Og jeg tænker, det var mærkeligt. Og så kigger jeg mig omkring, og så er alt bare dobbelt. Jeg fortalte ikke noget til nogen, heller ikke far og mor. Fordi ugen efter, der var jeg lovet, at jeg måtte komme på ferie hos min kusine i Herlev. Det var første gang, jeg skulle til København, og så helt alene. Jeg var 13 år. Så der var ikke nogen, der skulle vide, at jeg var begyndt at se dobbelt, for så vidste jeg godt, at så blev den tur bare aflyst med det samme. Så jeg tog til København. Hold fast, hvor var der mange dyr i zoologisk have. Hold da op, det var imponerende. Ja. Men det med dobbeltsyn, det vender jeg tilbage til senere, fordi jeg fik jo at vide, at det var jeg nødt til at lære at leve med. Der var ikke nogen, der kunne hjælpe mig med det. Og jeg har vitterligt lært at leve med det. I mit voksenliv har jeg spillet meget badminton, og der var altid 2 bolde, 2 catcher og 2 streger. De skulle passe sammen, og så skulle jeg være lidt hurtigere end modstanderen. Jeg har flere pokaler, skal jeg bare sige. Så det kan godt lade sig gøre at leve med dobbeltsyn. Men ja. Jeg havde jo rent faktisk drømt om at blive bibliotekar, da jeg var barn, for jeg elskede at læse bøger. Jeg var simpelthen bare sådan en læsebogorm. Ja, virkelig. Men da jeg så begyndte at se dobbelt, så blev min læsehastighed jo nedsat. I hvert fald i starten. Og jeg tænkte, så dur det ikke. Jeg fandt en anden levevej. Jeg begyndte
Jeg kom inden for IT-branchen. Der behøver man ikke at se enkelt. Nej. Men det hjælper. Men ja. I 2000, der var jeg jo næsten 50 år. Jeg var 47 på det tidspunkt. Der sidder jeg og ser en tv-udsendelse, en dokumentarudsendelse, der egentlig havde til formål at afsløre en afrikansk helbredelsesprædikant, Charles Endifon. Han havde været i Ringkøbing og holdt et helbredelsesmøde, og TV2 havde hørt om, at han ville komme, og at han kunne lægge hænder på syge mennesker, bede en bøn, og så helbrede Gud. Og den journalist tænkte, han skal afsløres. Altså, sikkert noget vores. Han skal ikke komme og bilde os fornuftige danskere sådan noget ind. Han skal afsløres, skal han. Nu tager vi over og tilbyder og filme hans møde derovre, og så tager vi lige en med fra København, som vi kender, og som vi ved, hvad fejler, som prædikanten ikke kender. Så skal han blive afsløret, skal han. Og jeg sidder der i min sofa og ser den her udsendelse, og i starten ser vi et interview med en øjenlæge fra Rigshospital, der har undersøgt Roger, som han hed. Og lægen siger, det kan vi ikke hjælpe ham af med, han er nødt til at lære at leve med det. Og Roger havde et rigtig kedeligt liv. Han havde svært ved at orientere sig, når han kom uden for sin lejlighed. Han var væltet med sin cykel og havde slået hovedet ned i fortovet. Det var derfor, han var begyndt at se dobbelt. Men han bliver inviteret med til Ringkøbing. Og han tænkte, jeg tror jo ikke på det med Gud, jeg tror ikke på mirakler, men en gratis tur til Ringkøbing og hjem igen. Så oplever jeg noget den dag, og så må vi se, hvad der sker. Det var hans holdning til tingene. Og jeg husker tydeligt, hvor skeptisk jeg var. Da mødet derude i Ringkøbing starter, og vi ser, hvordan Charles Endifon begynder at kalde nogen frem, dem i kørestol, og nogen, der kommer hoppende på krykker, så lægger han sin hånd på dem og beder en kort bøn. Så rejser de sig fra kørestolene, og de har ingen problemer længere, de har ingen smerter. En af dem med krykker, han smider krykkerne, og så begynder han bare at styrte frem og tilbage ind i salen. Og jeg tænkte, den journalist, han har godt nok ret. Altså, det kan jo ikke lade sig gøre det der. De er blevet betalt for at blive kørt ind i en kørestol og blive udstyret med nogle krykker. Så siger Charles Endifon, jer der nu har ondt et eller andet sted. Jeg har faktisk ikke tænkt mig at invitere jer heroppe alle sammen, for så kan det blive en rigtig lang nat. Nu vil jeg bede jer om, at I hver især lægger jeres egne hænder på det syge sted, så beder jeg for jer alle sammen på én gang. Og jeg tænkte, yes, nu skal han afsløres, den her afrikaner. Kameramanden zoomer ind på Roger ned på 5. række, og vi ser, hvordan han lukker sine øjne og lægger hænderne hen over øjnene. Og vi hører prædikanten bede den her bøn, og da han har sagt amen, så fjerner Roger først sine hænder, og da han åbner øjnene, så er han en stor overraskelse. Det er lige på kameraet. Så siger prædikanten, jer der nu havde ondt i jeres knæ og jeres rygge, rejs jer lige op og gå lidt rundt og mærke efter, om det har gjort en forskel. Pludselig kan kameramanden ikke finde Roger mere. Så siger journalisten, det kan være, at han er gået ud på gangen, lad os gå derud. Der står Roger ganske rigtigt, skiftevis griner og græder. Og journalisten siger, hvorfor er du gået herud? Jeg forstår jo slet ingenting, siger han så. Jeg tror ikke på Gud, jeg tror ikke på det, han står og snakker om, jeg tror ikke på mirakler, men jeg har virkelig stået her og forsøgt at fremprovokere med et dobbeltsyn, men det kan jeg ikke. Ser du normalt, siger journalisten. Ja, det gør jeg altså, jeg kan ikke gøre for det. Tænk, at en voksen mand, han står og beklager, han er blevet helbredt. Jeg var kommet helt ud på kanten af min sofa. Helt ud på kanten af min sofa. For på det tidspunkt havde jeg set dobbelt i 35 år. Og Roger, han bliver kørt tilbage til København og tjekket af den samme øjenlæge, som nu må sige, det forstår jeg ikke det her, men det er jo godt for ham. Og jeg tænkte, hold da op, ja, det er godt for ham da. Ham, den afrikaner, er jeg nødt til at vide noget mere om. Så jeg fandt hans hjemmeside og kunne se hans mødekalender for det næste halve år. Tænk, om 4 måneder i februar 2001, der skulle han til København og holde et helbredelsesmøde. Og jeg tænkte, jeg kan tage til København, kan jeg? Jeg skal over og se med mine egne øjne, hvad der foregår på sådan et møde. Jeg var stadigvæk lidt skeptisk. Så jeg tog til København i snestorm i februar 2001. Og det var første gang, jeg var i en frikirke i Danmark. Det var på Drejervej. Og
Ja, det var grænseoverskridende for mig. Det er jo virkelig en stor kirke. Der var plads til 1.000-1.200 mennesker, og salen blev fyldt op med mennesker. Kørestole, nogen kom trækkende af iltapparater, og jeg tænkte bare, okay, hvis jeg skal tage hjem til Jylland med mit dobbeltsyn, så har jeg lært at leve med det. Jeg skal ikke stå i kø for nogle af dem, der virkelig har livsvigtige behov. Ja, min første prioritet var at se, hvad der foregik på det møde der. Og jeg var virkelig, virkelig øjenvidne til så mange mirakler. Det største mirakel for mig, det var, at Charles Endifon, han stod med sin bibel i venstre hånd hele aftenen. Så var det den højre, han lagde på dem, der kom forbi, han skulle bede for. Og indimellem, så vendte han sig ud til alle os, der sad derude, og så bankede han sin knytnæve ned i Bibelen, og så siger han, I kan ikke tillade jer at kalde jer kristne, hvis I ikke ved, hvad der står i den her bog. Det er Guds ord, det er mad for sjælen, siger han så. Og jeg fik så dårlig samvittighed, hver gang han sagde det. Og det gjorde han rigtig mange gange den aften og nat. Puha. Min bibel, den havde samlet så meget støv derhjemme på hylden. Midt under mødet, hvor jeg bare står og betragter, hvad der foregår deroppe på scenen, så blæser der en stille vind omkring mig. Og jeg tænker, det er mærkeligt, at de laver gennemtræk og åbner vinduer sådan en aften som i aften, hvor der er snestorm udenfor. Og jeg kunne ikke finde nogen vinduer. Og så må det være noget aircondition eller et eller andet. Altså, jeg havde jo ikke været der før. Det var virkelig en meget overraskende oplevelse for mig. Da jeg kom hjem næste dag, så fik jeg støvet min bibel af. Det var det allerførste, jeg gjorde, da jeg havde fået min morgenmad. Og jeg starter ved side 1, og jeg læser en bog. Første Mosebog, første kapitel, vers 1. Tænk, allerede i vers 2, på den tredje linje, så står der, og Guds ånd svævede over vandene. Mit hjerte, det hopper helt vildt. Og jeg tænker, hvad sker der med dit hjerte, Karin? Hvad er det, du lige har læst? Og Guds ånd svævede over vandene. Var det, jeg oplevede over i København? Var det Guds ånd, der blæste som en vind omkring dig derovre? Wow! Jeg var virkelig sådan, det er for vildt. Allerede næste linje, Gud sagde, der skal være lys, og der blev lys. Tænk, han talte hele universet i eksistens. Og jeg havde hørt Charles Endifon stå derovre og befale de der sygdomme og smerter om at gå i Jesu navn. Jeg tænkte, sikke den kraft, der er i Jesu navn. Det er for vildt, det her. Så jeg startede første Mosebog helt om til Johannes åbenbaring. Ikke på en dag. Men jeg stoppede ikke med at læse Bibelen, før jeg var... Jo, selvfølgelig gjorde det. Jeg sov også lidt. Men jeg læste hele Bibelen der. Et lille års tid efter, der får jeg faktisk en e-mail, fordi jeg havde udfyldt en lille seddel, der lå på alle stolepladserne derovre i København. Man kunne skrive sin mailadresse på den seddel, hvis man gerne ville vide, hvornår Charles Endifon kom til Danmark igen. Og det havde jeg faktisk lyst til at vide noget om. Så jeg havde udfyldt min mailadresse på sådan en seddel. Jeg får en mail midt i januar 2002. Lige netop den dag, der skal jeg med min datter ind på hospitalet. Hun havde gået med krykker i 9 måneder på det tidspunkt. Og lægerne havde undersøgt hende og sendt hende retur og sagt, at hun skal bare have noget smertestillende. Det er ikke noget, vi vil åbne knæet for. Og det havde jeg talt med vores læge om, og han blev også, det er dem, der er eksperter på knæ, siger han så. Bed lige om at få en snak med den der læge. Og den snak skulle vi ind og have den formiddag. Han forklarer, at der er mange teenager, der har de problemer med ondt i knæene. Hvis brugskiverne i knæene ikke hærder hurtigt nok, så gør det ondt. Og måske specielt de der teenage-piger, der bliver lidt bredere over hoften og bliver lidt tungere. Det går over af sig selv igen, siger han så. Det er altså ikke noget, vi åbner knæet for. Okay, siger jeg så. Som den kloge, fornuftige mor. Hvornår skal vi forvente, at det går over af sig selv? Det gør det typisk i 20-årsalderen, siger han sådan vældig friskt. Hun var 15 og havde gået med krykker i 9 måneder på det tidspunkt. Vi var kun lige kommet uden for hans dør, og så siger jeg til min datter, ved du hvad, vi skal i weekenden? Vi skal til Bornholm. Vi skal hjem og tjekke flyplaner nu. For Charles Endifon, han kommer til Rønne Pinsekirke på søndag.
Og hun var bare sådan, hvad har du gang i, mor? Ja, det finder du ud af, siger jeg så. Hun var den første, der blev bedt for i Rønne. Hun smed krykkerne, og hun har ikke brugt krykker siden. Og nu er hun altså 38. Ja. Det gjorde også noget ved morens hjerte. Ja. Og så går der kun lige 4 måneder, så er Charles endelig for en rent faktisk i Pinsekirken i Aarhus. Så er jeg lidt på hjemmebane, for jeg boede kun 15 kilometer uden for Aarhus på det tidspunkt. Så jeg tog til hans møde igen, og jeg var så klar til at give mit liv til Jesus der. Så klar. Jeg inviterede Jesus ind, og den der fred, som jeg også efterfølgende har hørt andre fortælle om, der flytter ind i hjertet, den kom bare herind. Sikke en glæde, og sikke en fred. Wow. Så jeg meldte mig på kirkens alfakursus hen over sommeren 2002, og da det kursus det sluttede, så tænkte jeg bare, jeg synes det var så dejligt at komme der hver mandag aften til de møder. Og jeg var også begyndt at komme søndag formiddag til gudstjenesten, og vores præst, den første gang jeg var der, han talte lige til mig. Lige til mig. Alle de andre, de kunne sagtens være gået, uden at jeg havde opdaget det. Det var virkelig specielt. Og jeg havde det sådan, at det kursus, da det sluttede, Gud, jeg kunne godt tænke mig at blive ansat op på første sal, op i administrationen, fordi så kunne jeg få lov til at komme fra mandag til fredag, og så også om søndagen. Det kunne være rigtig dejligt. Og jeg gav ham ovenikøbet gode idéer. Gud, hende, der sidder som sekretær deroppe, skal hun ikke snart på pension? Jeg anede ikke, hvor gammel hun var. Men Gud, du ved godt, jeg kan ikke nøjes med et deltidsjob. Hun arbejdede 20 timer. Jeg har brug for et fuldtidsjob, Gud, så det må du simpelthen have styr på. Og jeg var ikke ansat om mandagen. Det var jeg virkelig ikke. Men jeg var naiv, og jeg havde tillid til Gud, og jeg holdt fast i den drøm. Det gjorde jeg. Og godt 5 år efter, så er vi til et menighedsmøde, hvor vi får at vide, at vores administrator havde sagt op. Og nu havde sekretæren rent faktisk også meddelt, at næste efterår, så ville hun på pension. Så nu vil de lige i lederteamet sådan analysere, hvad er det, vores administrator sidder og arbejder med, og hvad er det, sekretæren sidder med, fordi det kan jo være, at noget kan løses ved frivillig hjælp. Det kan være, at revisoren kan overtage regnskabet. Sidste udvej er at ansætte sig ud af det, men i en frikirke, der betaler vi det hele selv. Så det vil de jo helst undgå. Jeg husker tydeligt min bøn, da jeg kørte hjem fra det møde den aften i december 2007. Gud, hvis det er din vilje, at jeg skal sidde op på det kontor, så ved du, det med tal, det kan jeg også. Men jeg søger det ikke. Hvis det er din vilje, så får du mig ind i Jesu navn. Amen. Så gik der et halvt år. Så bliver jeg ringet op på mit arbejde af kirkens 2 præster. Og i det øjeblik, Bergård han siger, hej Karin, det er Bergård, kan du snakke? Jeg vidste præcis, hvad han ville slutte af med at spørge mig om. Jeg var overhovedet ikke i tvivl. Lige et øjeblik, siger jeg så, jeg skulle lige ud på gangen, for jeg sad sammen med 5 andre på et stort lønningskontor. Og så slutter han af med at sige, altså, ja, vi er kommet frem til, at vi skal ansætte os ud af det, og det er jo ikke ligegyldigt, hvem vi ansætter, så vi har bedt rigtig meget over det. Både hver for sig og også samlet i lederteamet. Der er et navn, der popper op hver gang. Det er dit. Vi aner ikke, om du har kompetencen. Vi ved ikke, om du har lyst. Vi ved, at du har fået nyt arbejde for 5 måneder siden, men vi bliver nødt til at spørge dig. Kunne du have lyst til at blive ansat på fuld tid som sekretær og administrator? Så var der fest herinde i mit hjerte. Det kan jeg godt overveje, kom der ud af min mund, for der gik jo stadigvæk kolleger forbi mig ude på gangen. Kunne vi lige mødes et andet sted? Ja. Så jeg startede 1. september 2008 på kontoret, og det var virkelig en spændende tid. Det var en tid, hvor vi renoverede kirken for 5 millioner kroner, kirkesalen og caféen, og vi blev lagt sammen med 2 små apostolske kirker, så vi tog navneforandring fra Pinsekirken til Citykirken. Det var virkelig en travl periode.
Men det var en rigtig, rigtig spændende tid. Det var det. Midt i det hele, så sidder jeg til bøn sammen med 2 andre. Og vi sidder bare og siger, Gud, hvad har du lyst til at bruge os til fredag aften? Og det var egentlig fordi Jens, som også var med der, han havde fået aftenarbejde fra mandag til torsdag, så han kunne ikke være med i den der citygruppe, vi havde ude i Hammel, hvor jeg bor. Og det ærgede ham rigtig meget, fordi han elskede det der fællesskab med andre kristne ude i hans nærområde. Han synes, det var lidt langt. Han har længere ind til Citykirken, end jeg har. Så Lisbeth og jeg, vi skulle faktisk bare hjælpe ham med at finde ud af, hvad vil Gud bruge ham til fredag aften. Ikke? Men så blev vi lidt loyale med Jens, og vi ændrede vores bøn til, hvad vil du bruge os til? Pas på, hvad I beder om. Foran Lisbeths øjne, så står der simpelthen bøjet i lysende neon, Nygade Silkeborg. Og da vi er færdige med at bede, så siger Lisbeth, er der nogen af jer, der er kendt i Silkeborg? I Silkeborg? Nej, hvorfor spørger du om det? Ja, sådan og sådan. Okay. Men vi må lige finde ud af, hvor Nygade ligger hen. Og det er ikke en tilfældig villavej i Silkeborg. Nej, det er gaden lige midt i byen, hvor alle diskoteker, natklubber og værtshus ligger. Der er liv fredag aften. Okay, hvad er sandsynligheden for, at de unge mennesker, vi nu tager ned og fortæller om Jesus, at de kommer til Citykirken søndag formiddag? Der svigtede vores tro også. Så måtte vi bede noget mere. Der var ikke andet at gøre ved det. Og så fik vi virkelig inspiration til at kontakte en helt konkret familie nede i Silkeborg, der kommer i Silkeborg Frikirke. Deres datter er kommet i Citykirken, mens hun har læst på universitetet, og det var den måde, vi kendte hendes forældre på. Så vi tænkte, det kan være, at vi kan få lov til at henvise unge mennesker til Silkeborg Frikirke. Så vi ringer til Annettes mor og spørger om det, og hun siger, det lyder da godt nok spændende, det vil vi være så glade for i vores kirke, at få nogle unge mennesker ind. Jeg kan forstå, at I skal til Silkeborg på fredag. Kom ned og få en kop kaffe ned ved os, så snakker vi om tingene, siger hun. Det er i orden. En uge senere, så kører vi til Silkeborg, vi 3. Og fortæller, hvad vi har oplevet for en uge siden. Og så siger moren, I 3, I aner ikke, hvor stort et bønnesvar I er til vores familie. Vi holder andagt hver eneste morgen her i vores hjem. De sidste 3 måneder har vi hver eneste morgen bedt Gud sende mennesker til os, som har lyst til at gå på gaden og fortælle om Jesus sammen med os. Og nu rejser hårene sig altså på min arm igen. Og jeg måtte bare sige, tilgiv mig Gud, at jeg havde tænkt, at du måske havde glemt, at vi kom i en kirke i Aarhus. Det havde han slet ikke glemt. Han havde hørt deres vedvarende bøn hver eneste dag. Og så sidder der 3 mennesker oppe i Trust og siger, hvad har du lyst til at bruge os til fredag aften? Det er Gud. Det er kun ham, der kan sætte sådan noget i værk. Der er stadigvæk gadekirke i Silkeborg. Men kun en måned efter, at vi starter dernede, så taler Gud på et menighedsmøde i Citykirken i Aarhus. Vi har sådan et menighedsmøde midt på ugen, en onsdag aften, og der er en, der rejser sig op, og han har en lang tungetale. Og jeg sidder der og tænker, altså helt Bibelen, så er der altså en, der skal rejse sig og have en udlægning af den der tungetale, for ellers så forstår vi jo ikke noget som helst af, hvad det er, Gud vil sige til os. Men der er en kvinde, der rejser sig op, og hun siger, jeg elsker Aarhus, jeg elsker aarhusianerne. Jeg har en plan for den her by. Jeg vil, at de skal være mine hænder og mine fødder. Gå ud og giv aarhusianerne mit glædesbud, min nåde, min frelse, min kærlighed, min helbredelse. Gå ud og giv aarhusianerne det, I har fået for ingenting, og giv dem det for ingenting. Og mit hjerte, det er lige ved at hoppe ud af blusen. Og jeg sidder der på min plads, og jeg siger, Gud, du har lige sendt mig til Silkeborg. Jeg kan kun være et sted fredag aften. Enten så må du altså sende nogle andre til Aarhus, eller også så må du sende flere frivillige til Silkeborg. Hvis de bliver nok frivillige i Silkeborg, så skal jeg nok starte gadekirke i Aarhus. 2,5 uger efter,
Så kommer de første kristne forbi dernede i Silkeborg, stopper op og kigger. Gadekirke, hvad er nu det for noget? Ikke også? Sådan og sådan. Okay, nej, hvor spændende. Jeg kommer i Oasekirken, eller jeg kommer i Baptistkirken, og de kom fra forskellige steder fra. Sådan. Må jeg godt have lov at være med? Ja, endelig, ikke også? Gud sendte dem. Det var så vildt at opleve hans trofasthed på det punkt. Og han havde ikke glemt mit løfte. Det havde jeg heller ikke. Jeg var med i Silkeborg hver fredag indtil vi holdt 1 års fødselsdag i september 2012. Fredagen efter var jeg i Aarhus, og det har jeg været siden. Og det er simpelthen ugens højdepunkt. Det er at stå der og snakke med unge mennesker. Gud er virkelig, virkelig, virkelig god. Skal jeg lige se, om jeg kan finde ud af den her. Hvor skal jeg klikke hen? Jeg skal tænde for den. På siden. Nå, det var over den anden side. Ja, der er alt for mange sider på sådan en. Ja. Nå. Der. Sådan ser vi ud. I gule veste. Der står Gadekirke på ryggen af os og på brystkassen af os. Og vi kommer altså fra forskellige frikirker. Og der er også en med fra Folkekirken i øjeblikket. Fra Aarhus Valgmenighed. Så jeg synes, det er rigtig, rigtig opmuntrende at kunne stå der og dele de gode nyheder sammen med nogen fra andre menigheder. Det er et kæmpe privilegie. Og vi har kaffe og kakao og te på kanden. Så står folk lige lidt ekstra længe og snakker med os, lytter til os. De fleste i hvert fald. Der er også nogen, der kommer bare for at få en kop kaffe, og så går de videre, og jeg tænker, det skal de have lov til. Om de så kommer og får 50 kopper kaffe. Nummer 51, det er der, hvor de så bliver stående og lytter til os. Ja. Vi har virkelig oplevet så mange fantastiske ting. Men jeg skal måske lige spole nogle få måneder tilbage, inden vi startede Gadekirke i Aarhus. Fordi jeg havde jo læst en artikel i Udfordringen, lige på det tidspunkt, hvor vi starter Gadekirke i Silkeborg, om at 200 blev helbredt i Malmø. Det stod der på forsiden af Udfordringen. Og jeg tænker, 200 helbredt i Malmø? Hvad i alverden er der sket i Malmø? Og det viser sig, at der havde Randy Clark og Bill Johnson været på besøg og holdt konference. Og over den weekend, der var der altså 200, der var blevet helbredt. Og det der med helbredelse, det har hele tiden trigget mig, ikke også? Det var det, der gjorde, at jeg kom til tro. Det var, at Roger blev helbredt for det der dobbeltsyn, og jeg så alle de fantastiske ting over på mødet i København. Og nu er der så åbenbart lavet en aftale med Randy Clark, at han skal komme til Danmark til næste år. Og jeg vil bare med til den konference, fordi der var jo også lige den der profeti, som var talt ind over Randy Clark, som også var blevet gengivet i den der artikel, at Bobby Conner havde talt 13 år tidligere, at Randy Clark ville blive inviteret til Danmark på et tidspunkt, og han ville blive redskab til vækkelse i Danmark. Og nu har vi lige startet Gadekirke. Yes, hele Danmark skal blive frelst, tænkte jeg, ikke også? Altså, nu skal jeg bare med til den konference. Og det var min sanden i den samme kirke over i København, hvor der havde været snestorm, og de havde haft vind omkring mig der i 2002. Det var over på Drejervej. Og jeg fik bare sådan et møde med Gud de dage der. Helt vildt. Randy Clark, han opmuntrede os med så mange vidnesbyrd om, hvad Gud havde gjort, når han havde bedt for syge.
Han havde også fortalt os om, hvordan det ikke er alle, der bliver helbredt, og det oplever jeg jo heller ikke, at alle bliver helbredt. Men han sagde bare, bliv ved med at bede for syge. Bliv ved. I skal ikke stoppe. Og jeg var bare så sulten, og jeg kan huske lørdag aften, hvor han rigtig gerne ville bede en bøn for ud over os alle sammen. Han siger, rejs jer lige op og bare være helt stille og mærke efter i jeres krop, om der er noget, der varmer, eller sidder, eller en tyngde, eller en glæde, som I ikke mærkede inden. Hvis I mærker et eller andet, så kom frem til platformen, så vil jeg lægge min hånd på jer og bede for jer. Det, der skete for mig, var, at jeg blev så bundhamrende ulykkelig. Jeg begyndte at hulke helt vildt. Jeg er ikke i tvivl om, at jeg mærkede en fli, bare en lille fli af Guds faderhjerte, hvor bedrøvet han rent faktisk er over alle de mennesker, der ikke kender Jesus, og alle dem, der går rundt med sygdommen i kroppen. Jeg var ikke i tvivl om, jeg skulle frem og have Randy Clark til at bede for mig. Jeg var ikke den første, der var kommet frem. Der var nogen, der var hurtigere end mig. Så jeg stod med mine arme sådan langt hen over hovedet og skuldre på de 2 rækker foran mig. Og Randy Clark, han snitter bare lige mine fingerspidser, og vupti, så ligger Kajen på gulvet. Det er første gang, jeg oplevede det. Og jeg ligger der på siden. Jeg kan ikke vriste mig fri af gulvet. Jeg er klistret, jeg er limet fast til det der gulv. Jeg kan ikke åbne mine øjne. De er lukkede. Og mens mine hænder, de ligger på gulvet ved siden af mig, så mærker jeg rent faktisk et hold hænder udenom mine hænder. Og jeg ligger der febrilsk og tænker, hvem i alverden kender jeg herovre i København, der har så meget omsorg for dig, Kajen, at vedkommende sidder på hug eller på knæ i så lang tid for at trøste dig? Ja, altså København var jo ikke det sted, hvor jeg kom så meget. Jeg kunne virkelig ikke komme på nogen. Men jeg var ikke i tvivl om, der sad en foran mig og trøstede mig. Jeg ligger der i over en halv time, og da jeg kan begynde at vriste mig fri af gulvet, og kan åbne mine øjne, så forsvinder også følelsen af de hænder omkring mig. Jeg rejser mig op, og så vender jeg mig om, og jeg ser bare ind i de smukkeste øjne. Den smukkeste unge kvinde, der smiler til mig. Jeg er ikke i tvivl om, det er hende, der har siddet og trøstet mig. Så jeg breder hænderne ud, giver hende et kram og siger 1000 tak for den trøst, du har været for mig. Det har virkelig betydet så meget. Og da vi giver slip på hinanden og kan se hinanden i øjnene, så siger hun, jeg har et budskab til dig. Gud synes, du er helt unik. Han vil bruge dig til noget stort. Så græd jeg videre. Ikke fordi jeg var ked af at få det budskab, men det var virkelig, virkelig overvældende for mig. Jeg sad på den yderste plads, nede på 4. og 5. række, og der er ikke ret mange skridt derned. I det øjeblik, jeg sætter mig ned på min plads, så tænker jeg skal lige se, hvor hun sætter sig hen, for konferencen slutter først i morgen aften. Fordi hun ved altså mere, end du gør, Karin. Hun kunne lige så godt have fortalt, hvad det var, han ville bruge mig til. Det havde været lidt nemmere for mig, synes jeg. Hun var der ikke. Væk var hun. Jeg tror rent faktisk, jeg har stået og krammet en engel. Ja. Nå, men Randy Clark, han slutter konferencen af med at sige, gå nu i gang med at bede for syge, og det sagde han jo til os alle sammen. Vi var vel 600 på den konference. I skal ikke bare bede for en 2-3 stykker, og så stoppe op og sige, det virker ikke for mig. Bed for 200, for så er der mindst nogen, der bliver helbredt. De bliver opmuntret, og I bliver opmuntret. Og jeg tænkte, 200? Det er altså mange, Randy. Det var det i hvert fald i mit perspektiv på det tidspunkt. Men okay, som sagt, jeg er vokset op på landet, og jeg er vant til, når der bliver givet en ordre, så gør man det. Jeg begyndte ikke at bede for nogen på færgen hjemme af. Men Gud havde lagt sin hånd på mig. Om lørdagen, ugen efter, at jeg havde den der vilde oplevelse over i København, så kommer der 2 rumænere hjem i min stue. De havde passet min kat, mens jeg var i København weekenden inden. Og de skulle lige have min anerkendelse, fordi katten var overlevet. Så vi sidder og får en kop kaffe omkring mit spisebord, og ud af det blå, så begynder de at klage over deres helbred begge 2.
Og jeg tænker, hvad har du gang i, Gud? Og så siger jeg til dem, I ved jo godt, jeg var i København sidste weekend. I ved ikke lige, hvad det var, jeg var derovre efter, men nu skal jeg lige fortælle jer det. Og nu har jeg faktisk fået besked på, at jeg skal begynde at bede for syge. Må jeg godt prøve at bede for jer? Ja, siger de så, ikke også? Og den ene, han havde ondt i sin knæ, og han havde iskolde skinneben og fødder. Han arbejdede på et savværk, så det der med, at han havde ondt i sin knæ, det var ikke så godt. Han havde bestilt tid ved lægen til sådan et helbredstjek. Og vi vender stolene mod hinanden, og jeg lægger mine hænder på hans knæ. Og det første, han siger, det er, hold fast, har du strygejern ind i dine hænder? Jeg har altid døjet med kolde hænder, og jeg kunne ikke mærke varmen. Men han fortalte mig, at smerten forsvandt. Jeg kunne ikke mærke smerten, så det var jo dejligt. Tak, Jesus. Og så tænker jeg, okay, hvis han synes, at mine hænder de er så varme, jeg lægger dem lige ned på hans skinneben og på hans fødder, og befaler det der blod at rulle, og han fik varmen i sine fødder. Tak, Jesus. Så siger han, du skal altså også bede for min kammerat, han har så ondt i sin ryg. Det ville jeg gerne. Bagefter så stod han og bukkede sig ned og op uden problemer. Vi var så glade, og vi gik rundt, og vi sagde, tak, Jesus. Så går der 2 dage. Mandag morgen, så ringer ham, der havde haft ondt i sine knæ og haft dårlig blodomløb, så ringer han til mig og siger, Karin, jeg ved ikke, hvad der... Ja, jeg har ligget forkert på min arm i nat. Jeg har så ondt i min højre arm. Jeg kan ikke tage på arbejde i eftermiddag på savværket. Så siger jeg, Mirtja, du så selv, hvad Gud gjorde for dig i lørdags. Du ved da godt, jeg sidder hjemme og bogfører mandagen. Kom om til mig, så beder jeg lige en bøn for din arm. Det behøver ikke tage mere end 5 minutter. Og jeg tænkte ved mig selv, da det var kommet ud af min mund, sikkert af en frimodighed, der er allerede kommet ud af din mund, Karin. Nå, men nu var det sagt. Jeg kunne ikke trække det tilbage. Og han kom om til mig, og så lægger jeg min hånd på hans albue, og befaler smerten at forsvinde i Jesu navn. Så siger jeg til ham, stræk din arm ud, for den var sådan lige let bøjet. Det kunne han ikke, og han har stadigvæk ondt. Nu gik det lige så godt i lørdags, tænkte jeg. Hvad sker der nu? I mit hoved, så snakker jeg lige lidt med Gud, og siger tak, at der er en fortælling i Bibelen, hvor Jesus beder 2 gange for en blind mand, før han siger helt klart, jeg beder lige igen. Smerte, slip ham i Jesu navn. Stræk din arm ud, siger jeg. Det kan han stadigvæk ikke. Gud, jeg er nødt til lige at have vores aftale på plads. Jeg beder, du helbreder. Det kan jeg ikke. Jeg beder 1 gang mere, men det er sidste gang, siger jeg så. Altså, jeg vil jo ikke være til grin, vel? Smerte, slip ham i Jesu navn, siger jeg. Stræk din arm ud. Det gjorde han. Og pludselig havde han ingen smerter. Så må han tage på arbejde. Og han ringede til mig dagen efter og fortalte, at han kunne ikke huske, hvornår han sidst havde haft så mange kræfter i den arm. Tak, Jesus. Jeg havde jo sagt til ham, at han skulle endelig tage til læge og få lavet det der helbredstjek, for det her med at bede for syge, det var jo helt nyt for mig. Så gå endelig til læge, du har bestilt tiden. Så det var han om torsdagen. Så kom han om til mig torsdag ugen efter, det var Kristi Himmelfartsdag. Og jeg er vældig spændt på at høre, hvordan går det med dine knæsmerter, dit blodomløb og din arm osv. Så siger han, der er ikke noget galt med mig. Jeg er blevet tjekket fra top til tå, siger han så. Men der er noget, jeg har glemt at fortælle dig, siger han så. Hvad er det, siger jeg så. Jamen, da du bad for min arm sidste mandag, der forsvandt min ring. Din ring? Jeg følte virkelig, han anklagede mig for at have hugget hans fingerring. Jeg har aldrig set ham med smykker. Han arbejder på et savværk. Og jeg havde rigtig god samvittighed. Jeg havde ikke taget noget som helst. Så jeg siger, hvad mener du, siger jeg så. Jamen, har jeg virkelig ikke fortalt dig det, siger han så. For 8 år siden, altså inden jeg kom til Danmark, der var jeg impliceret i et trafikuheld i Rumænien. Jeg smadrede min albue. Lægerne indopererede en metalring til at holde sammen på den knogle. Den metalring forsvandt sidste mandag. Hvad siger du, sagde jeg så. Hvordan kan du vide det? Jeg har ikke kunnet strække min arm helt ud i de 8 år. Jeg har heller ikke kunnet bøje den helt. Og så
bankede han den ned i mit spisebord og sagde, at jeg har slet ikke kunnet gøre sådan, uden at det gjorde rigtig ondt. Der er ingen fedt på min albue. Jeg har kunnet mærke den. Den er væk, og den forsvandt sidste mandag. Hold da op, siger jeg så. Ja, det sagde jeg i øvrigt også til lægen, siger han så, fordi han kiggede jo i min journal og sagde, jeg kan se, at vi snakkede om sidste sommer, du skulle til Silkeborg og fjerne den der metalring. Det har vi åbenbart ikke fået gjort noget ved. Nu skal jeg nok sende en henvisning. Det behøver ikke bruge tid på, siger Mircea så, for den forsvandt i mandags. Forsvandt i mandags, siger lægen. Ja, og fik han også lige... Der var en dame om på Langhavevej, der bad for mig. Lægen sendte ham til røntgen, og vi har 3 billeder. Vi skal lige den anden vej. Der. De kaldte ham ind 2 gange ekstra, for de fandt ingen hverken på første og andet billede. Efter det 3. billede, så opgav de. Han fortalte mig også den samme dag, da han var der Kristi Himmelfartsdag, at der sidder rent faktisk også 3 glassplinter heroppe i min tænding fra den samme ulykke, siger han så. De blev ikke renset ud med det samme, så der er dannet arvæv omkring. Og hvis jeg ligger på den side om natten, eller hvis jeg støder ind i et eller andet med den side af hovedet, så gør det bare virkelig, virkelig ondt over i den anden side. Så sagde jeg til ham, jeg kan godt sige dig, min tro, den er vokset meget de sidste 5 minutter. Hvis Jesus kan fjerne metal, så tror jeg også, at han kan fjerne glassplinter. Må jeg lægge min hånd på dine tændinger og befale dem om at forsvinde? Ja, ja, siger han. Og det gjorde jeg. Og så var der ingenting inde i det der arvæv længere. Det var den måde, jeg blev sat i gang på. Det var helt vildt, og jeg kunne slet ikke få armene ned. Og på det tidspunkt sad jeg jo som sekretær og administrator, jeg var bogholder i Citykirken, og nu havde Randy Clark sagt, at jeg skulle bede for 200. Og som bogholder, der er 200,00. Det er ikke hverken 195 eller 213. Så jeg begyndte at skrive en række inde i Excel-regneark, hver gang jeg havde bedt for nogen. Fordi så kunne Excel fortælle mig, hvornår jeg nåede de 200. Så var jeg fri for at stå og tælle på fingrene og huske det hele. Jeg stoppede ikke, da jeg havde bedt for 200. Det gjorde jeg ikke. Jeg husker tydeligt, at jeg var inviteret i en kirke og fortælle om, hvad Gud var begyndt at gøre i mit liv, og så skulle jeg bede for syge bagefter, og der var faktisk en tidligere pinsepræst med på det møde. Og det var virkelig meget specielt, fordi han havde sådan et maveånde. Det var simpelthen som om, der var knive, der blev vreden rundt i hans mave. Og jeg bad for ham, og hans smerter forsvandt. Og han havde så efterfølgende faktisk ringet til Asbjørn Christiansen. Det var ham, Inger og Asbjørn, der havde arrangeret den konference med Randy Clark over på Drejervej. Og den her tidligere pinsepræst, han havde ringet til Asbjørn og fortalt, at han var med til det her møde, hvor jeg stod og fortalte vidnesbyrd, og han tænkte, ja, okay, det kan enhver jo stå og sige. Han troede ikke en smule på det, jeg stod og fortalte. Det var simpelthen for vildt. Men i samme øjeblik, hun lagde sin hånd på min mave, sagde han til Asbjørn, så forsvandt min smerte. Hun var ikke engang begyndt at bede. I samme sekund, hun lagde sin hånd på min mave, så forsvandt min smerte. Så Gud er god. Han blev overbevist, ja, han gjorde. Ja. Samtidig så er det som om, det at bede for syge uden for kirken, dem der slet ikke tror, altså, de tager bare imod på en helt anden måde. Den aller første gang, vi var i Aarhus, der husker jeg tydeligt, der var en flok skoleelever, om de gik på gymnasiet, det husker jeg ikke, det tror jeg faktisk, de gjorde. Der var en af drengene, der var væltet med sin cykel, og han havde faktisk ondt i sit håndled. Så det fik jeg lov at bede for. Og da de går igen, så står der en pige tilbage. Hun ventede sådan på, at alle de andre, de gik, fordi hun havde faktisk bulimi.
en spiseforstyrrelse, og det havde hun ikke lyst til, at de andre de skulle høre. Men om jeg godt ville bede for det. Hun kom 1,5 år efter og fortalte, at hun ikke havde haft problemer med sin spiseforstyrrelse siden den aften. Altså, jeg aner ikke, hvad Gud gør, når jeg beder. Men jeg ved, at han elsker alle mennesker. Og der er ikke noget, der er umuligt for ham. Der er virkelig ikke noget, der er umuligt for ham. Samtidig så gør han meget mere, end jeg beder om eller forstår. Jeg var på kvindekonference i København for nogle år siden, hvor jeg holdt et seminar, fortalte vidnesbyrd og bad for syge. Og der kommer en masse op til forbøn bagefter. Der er blandt andet en kvinde, hun har ondt i den ene skulder, og så har hun en dårlig hørelse på det andet øre. Og jeg lægger først mine hænder omkring hendes skulder og befaler de der smerter at forsvinde, og det gjorde de. Og hun bliver så glad, og det gør jeg jo også, og siger tak Jesus. Og så går hun ud af rækken og forlader rummet, og jeg tænker ikke nærmere over hendes hørelse overhovedet. Jeg går videre og begynder at bede for de næste. Og så går der 10 minutter, så står hun hen i døren. Jesus har helbredt min hørelse, siger hun så. Og jeg tænker, jeg har overhovedet ikke bedt for nogen hørelse. Hun var gået ned i kælderen, hvor der var lavet sådan en caféområde, og finder sine veninder dernede og sætter sig ned for at få en kop kaffe. Og lige pludselig så siger hun til dem, hvorfor begynder I at råbe lige pludselig? Råb? Vi råber overhovedet ikke. Vi snakker helt normalt, som vi har gjort hele tiden. Nej, I råber, siger hun så. Det gør vi altså ikke, siger de til hende. Nej, hvor vildt, siger hun så. Jeg kan høre lige godt på begge ører nu. Så var det, hun kom op igen og proklamerede, at Jesus havde helbredt hendes hørelse. Amen. Og jeg tænker bare, ja, tit så beder jeg om, at hans helbredende kraft, den skal strømme fra toppen af deres hoveder til bunden af fødderne. Og han ved jo præcis, hvad der er problemet derimellem. Ja, vi behøver ikke at bede om det. Han ved det, og det er ham, der helbreder. Ja, så, ja. Et vildt vidnesbyrd fra min egen kirke. En søndag efter gudstjenesten kommer der en mand, som har røget cigaretter i 30 år. Og han var begyndt at hoste rigtig meget. Han holdt konen vågen om natten. Så hun siger til ham, kan du ikke godt lige tage til læge og få noget for den der hoste? Og det gør han så. Men lægen synes jo ikke bare, det er hostesaft, han skal have. Han vil lige have ham til røntgen eller til scanning eller et eller andet. Og så han kommer på hospitalet og får lungerne scannet. På vejen hjem fra hospitalet, så bliver han ringet op af en sygeplejerske, der siger, vi har altså lige lynhurtigt kigget på de billeder, der er taget af dine lunger. Det ser ikke godt ud. Der er skygger på. Jeg har booket en ny tid til dig om 2 uger, og du skal tage din kone med, fordi I skal altså lige ind til overlægen og have en snak med ham. Det var ikke rart at få sådan en besked. Han er villig til at komme til forbøn efter gudstjenesten søndag formiddag. Og jeg fik virkelig en inspiration til at række en hånd mod himlen, og tak Jesus for, at han sendte en engel op på reservelægeret efter nye lunger til ham. I Jesu navn. Jamen, vi skal bede store bønner. 2 uger efter, så stopper han mig ud på kirketorvet og siger, Karin, jeg skal lige fortælle dig noget. I torsdags var jeg til en ny scanning, og efterfølgende så sidder mig og min kone over for lægen, og han tjekker lige mit CPR-nummer, og så kigger han på mig, og så siger han, påstår du ikke, at du har røget cigaretter i 30 år? Jo, siger han så, meget skamfuldt, for han er godt klar over, at det er det, der er hele årsagen til det. Jeg forstår ingenting, siger lægen. De lunger, vi har scannet i dag, har aldrig set cigaretrøg. Aldrig set cigaretrøg. Wow, tak Jesus. Ja, det er virkelig vildt. I må sige til, hvis jeg skal stoppe, for jeg kan jo blive ved i flere dage her. For en 4 år siden, tror jeg, ja,
Han kom tilbage for 2 år siden sammen med en kammerat. Nede på Stortorv, så står der lige pludselig 2 unge fyre, og den ene han kigger mig i øjnene og siger, kan du kende mig? Nej, det kan jeg ikke, siger jeg så. Nå, men jeg var her for 2 år siden, siger han så. Jeg var så skidefuld, og jeg var på stoffer. Det brugte jeg rigtig meget på det tidspunkt. Jeg forstår slet ikke, hvordan jeg fandt over til jer, men det gjorde jeg åbenbart. Og du fordømte mig ikke, siger han så. Tak Gud, tænkte jeg ikke også, fordi vi skal netop ikke fordømme nogen som helst. Vi kender ikke deres liv. Du bad oven i købet for mig, siger han så. Det kan godt være, at du ikke tror det, jeg siger lige nu. Men jeg kan stadigvæk huske hvert eneste ord, du sagde i den bøn. Kan du det, sagde jeg så. Han havde lige fortalt mig, at han var skidefuld og var på stoffer. Den bøn, den har forvandlet mit liv, siger han så. Jeg har ikke brugt stoffer siden den aften. Mit liv, det er forvandlet. Vil du ikke godt bede for min kammerat? Han har også brug for det. Du kan bare spørge ham om det her, fordi vi er vokset op sammen. Han har set mig både før og efter. Han har altså også brug for en bøn for dig. Wow. Sådan en aften, så kan jeg flyve hjem fra Stortorv. Jeg behøver ikke min lille Jaris. Ja. På et tidspunkt, så kan jeg huske, at jeg tænkte, Gud, du siger også, at vi skal opvække døde. Det har jeg ikke prøvet endnu. Ikke at jeg synes, at det kunne være sjovt. Det synes jeg faktisk ikke. Men det står rent faktisk, at det skal vi også kunne. Så jeg sagde bare, ja, er der nogen, der falder om ned på Stortorv, når vi står der, så skal jeg nok gå hen og bede for vedkommende. Men det endte rent faktisk med, at der var en kvinde, som jeg havde mødt nede på Stortorv første gang i 2013. Der stod hun lige pludselig foran mig og fortalte mig, at hun ikke havde lyst til at leve mere. Tilbage i 2013. Det er længe siden. Jeg har haft rigtig meget med hende at gøre siden da. Men hun ringede til mig for 3 år siden. Det var i januar 22. Og fortalte, at hun var blevet indlagt på Skejby. Og hun troede rent faktisk ikke, at hun ville overleve. Og jeg tænkte, drama queen. Jeg har oplevet så meget med hende. Men hun havde 40,5 i feber, haft de 14 dage. Lægerne havde ikke formået at få den temperatur ned. Hun havde betændelse i hjerteklapperne, hun havde lungebetændelse, og hun havde tårnhøjt infektionstal. Så det lød ikke særlig godt. Så jeg tog ud til hende, og mens jeg sidder ved siden af hendes seng, så kommer der en læge ind, og lægen siger, vi tror rent faktisk ikke, at du overlever. Det var virkelig sådan et skud, jeg fik her på mit brystkasse, ikke også? Jeg tænkte bare, hold op, er det virkelig så slemt? Lægen ville gerne have patientens tilladelse til at gå hen til sekretæren og få sekretæren til at ringe til de pårørende og bede dem om at komme og sige farvel til hende nu. Huha. Da lægen er gået ud af stuen, så siger jeg, det er vist tid at bede nu. Ja, det er derfor, jeg gerne ville have, at du skulle komme, siger hun så. Og jeg beder virkelig i tro for, at Gud griber ind. Da jeg er færdig med at bede, så får jeg faktisk inspiration til at synge O store Gud, den vi lige har sunget i dag. Og derefter Hil dig frelser og forsoner. Og lige inden jeg er færdig med at synge Hil dig frelser og forsoner, så kommer socialsygeplejersken faktisk ind på stuen. Hun vil gerne lige have en snak med patienten om, hvad er din sidste vilje? Ja, og så siger patienten til hende, det vil jeg ikke snakke med dig om, det kan jeg snakke med Karin om, hun er min gadepræst. Nå, okay. Jamen. Den her sygeplejerske, hun trækker sig tilbage, men jeg kan bare komme i morgen, hvis det er sådan, ikke også? Men det var fint, hvis hun ville snakke med mig om det. Der går lidt tid, og så kommer hendes far, hendes lillebror, det er dem, der bor tættest på, og så tænker jeg, nu har jeg siddet her et par timer, nu kan jeg godt tillade mig at tage hjem til Hammel. Og
der går ikke så lang tid efter, så ringer sygeplejersken til mig og spørger, om hun godt lige må få svarene af mig. Fordi så er hun fri for at gå ind og forstyrre patienten i morgen. Så siger jeg, det har vi altså overhovedet ikke snakket om, siger jeg så. Det beklager jeg rigtig meget. Jeg har bedt for hende i stedet for. Vi har begge to en tro på Jesus. Vi tror på, at han kan helbrede. Vi har begge to stor respekt for lægernes arbejde, og vi kan ikke undvære lægerne. Men Gud har altså en ekstra dimension at arbejde med, sagde jeg til hende. Så jeg tror, hun overlever. Okay, siger hun så. Der går lige 1,5-2 timer mere, så ringer patientens far til mig, og han græder i telefonen. Og jeg tænker, nej, er hun død allerede? Men lige pludselig, så kan jeg høre hendes stemme. Han havde sat medhør på. Han var bare berørt af situationen. Fordi lige pludselig, så var hendes temperatur faldet. Hendes infektionstal var faldet. Og så hører jeg hende bare sige, Karin, kan vi ikke synge O store Gud igen? Det kan du tro, vi kan. Og så sang vi O store Gud. Hun lever altså i dag. Ja. Hun var faktisk til mit møde i tirsdags nede i Silkeborg Frikirke. Yes. Ja. Gud er så god, og han har virkelig en ekstra dimension at arbejde med. Der er intet, der er umuligt for ham. Så, ja. Ja. Og samtidig så, altså jeg behøver ikke at lægge hånd på. Jeg har jo oplevet også, hvordan Gud kan helbrede, når jeg beder for mennesker i telefonen. Her under corona, så var jeg inviteret til ud til Tivoli Friheden. Der var blomsterfestival i august måned, og alle dem, der har købt årskort, de kunne invitere en person med ganske gratis. Så jeg var heldig at komme med i Tivoli Friheden. Der havde jeg ikke været siden børnene, de var teenager. Men det var virkelig flot at gå rundt derinde. Men på grund af coronarestriktionerne, så måtte vi ikke gå ud af hovedindgangen. Det var kun indgang. Vi skulle ud af en lille udgang nede bag haven, og så skulle vi gå langs hegnet hen ad fortovet. Og jeg kan bare se langt hen ad fortovet, der står der en kvinde og holder fast i hegnet. Og så en hånd der om i lænden. Og der står en anden yngre kvinde lidt længere hen og kigger på hende og venter på, kommer du snart, ikke også? Nå, hun står stadigvæk derhenne, da jeg kommer hen til hende. Har du ondt, siger jeg så. Dumt spørgsmål. Og så kigger hun på mig. Ja, det har jeg, siger hun så. Jeg ved godt, at der er en pris for at gå rundt så meget, men jeg elsker jo at være her, siger hun så, ikke også? Så hun havde jo også været rundt og nyde alle blomsterne. Så siger jeg, jeg har altså en god nyhed til dig. Jesus elsker dig, og han bruger mig til at bede for syge, og der er rigtig mange, der siger, at de får det bedre, når jeg har bedt for dem. Må jeg prøve at bede for dig, siger jeg så. Hvor lang tid tager det, siger hun så. Ej, det er også rart at vide, om hun skulle stå der en halv time mere. 1 minut, 1,5, siger jeg så. Okay, så bed du bare, siger hun så. Så siger jeg, jeg tænker, det er der, hvor du holder din hånd, og nu er det coronatid. Jeg spørger dig, må jeg lægge min hånd oven på din hånd? Det må du godt, siger hun så. Og i det minuts tid, det tager mig at bede den bøn, så retter hun sig fuldstændig op, og hun vender sig om til mig, og hun smiler til mig. Og så siger hun, ja, det var da utroligt, som det hjalp. Tak, Jesus, siger jeg så. Og så tog jeg lige min mobiltelefon, der havde et visitkort. Hvis du får brug for forbøn en anden gang, så ringer du bare til mig, siger jeg så. Det ville hun gøre, og så går hun bare rask afsted sammen med hende, der gik der foran, jeg tror, det var hendes datter, hen til hendes mand, der sad i bilen, og jeg ved ikke, hvor længe han havde siddet derhen og ventet. Og de finker helt vildt, da de kører. 2,5 uger, så ringer hun efter mig. Så ringer hun til mig. Og så siger hun, ja, det er Marianne, du bad for mig uden for Tivoli Friheden for et par uger siden, siger hun så. Ja, det kunne jeg så godt huske. Hvor er det ærgerligt, der er så langt til Jylland, siger hun så. Det synes jeg jo ikke, der er, vel? Hvorfor siger du det, siger jeg så. Jamen, de boede i Greve, syd for København. Jeg har ikke haft ondt, siden du bad for mig.
Og jeg har døjet med så mange gigtsmerter i min lænd de sidste 4 år. Jeg opdagede det rent faktisk først rigtigt, da jeg stod ud af bilen, da vi kom hjem, for jeg plejer at kende mig på en speciel måde ud af bilen, for at det skulle gøre mindst muligt ondt. Jeg har overhovedet ikke haft ondt siden da. Wow, tak Jesus. Jamen hvad? Men jeg ringer, fordi vores barnebarn på 7 år, han væltede med sin cykel for et halvt år siden, og han har stadigvæk ondt i sin ryg. Og så tænkte vi jo, at det ville være dejligt, hvis du ville bede for ham. Så siger han behøver altså ikke komme til Jylland. Jeg kan bede for ham over telefonen. Kan du det, siger hun så. Ja, hvis vi kan få det arrangeret på et tidspunkt, hvor du er sammen med ham, ikke også, så vil jeg gerne bede for ham over telefonen. Okay, siger hun så. Så sætter hun medhør på, han står lige ved siden af, ikke også. Så får jeg knægten i telefonen, og så spørger jeg ham, hvor det er, han har ondt. Om han godt lige vil pege på det sted, fordi så kan det være, at vi kan få mormor til at lægge sin hånd der, hvor det gør ondt. Og mormor er meget villig. Hun har jo opdaget og set og mærket, hvordan det skal gøres. Så hun lægger sin hånd på hans lænd, og så beder jeg i telefonen. Og bagefter så siger knægten, hold da op, hvor får jeg det varmt i hele min krop, siger han så. Og så siger mormor til ham, vil du ikke godt lige lave den øvelse, som du ikke kunne i går, som fysioterapeuten gerne ville have dig til at lave. Så lavede han den uden problemer. Jeg har ikke hørt fra ham siden, eller fra dem. Og hver gang jeg snakker med nogen i telefonen og beder for dem telefonen, så siger jeg bare, ring igen, hvis det er sådan, at der sker et eller andet. Og hendes mand har delt mit telefonnummer ud til både familiemedlemmer og kolleger. Og hver gang der er en telefonbesked på min telefonsvarer, som har lidt sjællandsk, københavnsk accent, så ved jeg, hvor det handler, eller hvor det stammer fra. Ja, Gud er virkelig god. Ja, han er så. Ja. Så, ja. Men, hvor længe må jeg blive ved, Peter? Okay. Ja. Ja, vi skal have tid til forbøn. Ja, absolut. Jeg har holdt nogle møder på Kulturhuset i Hammel inden corona, og der er jo også kommet mennesker, som ikke havde en tro, men har set annoncen i avisen. Og der kom en kvinde, der havde ondt i alle led i hele højre side. Og jeg havde stået der og fortalt, at indimellem, og det har I sikkert også hørt, måske selv oplevet, at I blev helbredt ved Guds berøring. Og så går der nogle dage, tænk så smerten tilbage. Har I hørt om det? Ja. Og jeg står og siger, det sker altså indimellem. Og det er jo fordi, der er en, der er rigtig sur, når I er blevet helbredt. Så han forsøger at plante nogle symptomer på det, I oplevede før. Og hvis I så siger, nå, ja, jeg tænkte nok, det ikke virkede, så har man rent faktisk givet ham den dumme lov til at arbejde videre. Det er meget bedre at sige smerte eller symptom på et eller andet. Jeg er altså helbredt, så forsvind i Jesu navn. Det havde jeg stået og fortalt på det her møde. Og den her kvinde, hun kommer op til forbøn, og jeg beder for, at de der ledsmerter, de skal forsvinde. Og det gør de også stort set. Både i ankel og knæ og hofte og skulder. Der var lidt tilbage i hendes albue og hendes håndled. Men jeg spørger hende, om hun bor i Hammel. Det gør hun. Okay, siger jeg så. Ved du hvad? Der er mange, der var en lang kø af folk, der gerne skulle have forbøn, og vi skulle være ude 9:15, fordi så kom pedellen og satte alarmen til, ikke også? Så jeg vil gerne have, at du lige går over og udfylder sådan et vidnesbyrdskort med dit navn og telefonnummer. Så ringer jeg til dig om 14 dage for at høre, hvordan du har det. Og hvis du har brug for mere forbøn, så kan du komme om til mig. Du behøver ikke vente 3 måneder på det næste møde. Okay.
Det gør hun. Hun går over og udfylder det her kort. Og jeg ringer til hende 2 uger efter. Og så siger hun, tak fordi du ringer, siger hun så. Må jeg godt komme om til dig? Jeg er jo ikke i tvivl om, at hun skal have forbøn igen. Fordi hun blev jo ikke fuldstændig helbredt. Hun kommer dagen efter, og så siger hun, jeg siger dig, jeg kunne nærmest flyve hjem den aften. Det var så skønt. Jeg kunne slet ikke huske, hvornår jeg sidst har haft så få smerter, siger hun så. Men da jeg vågnede næste morgen, der havde jeg nøjagtigt lige så mange smerter, som jeg havde dagen før. Og jeg lå der i min seng, og jeg tænkte, Karin, hun sagde et eller andet. Hvad var det nu? Hvad var det nu, jeg skulle sige? Nå ja. Smerter, jeg er altså helbredt, så forsvind i Jesu navn, siger hun så. Hun var ikke kristen. Hun var ikke overgivet kristen. Men hun siger det med autoritet og virkelig i tro. Og som hun sagde, det var ikke sådan, at det sagde puff, og så var al smerte væk. Men op i mit hoved, der vendte det. Jeg sagde det mange gange de næste par dage, siger hun så. Men de næste 2-3 dage, så fadede smerterne væk, og jeg har ikke haft dem siden. Så siger jeg, hvor længe har du rent faktisk gået med de smerter? I 32 år, sagde hun. Hun har været med til mange møder efterfølgende, nede på vores kulturhus, når jeg har holdt de møder. Og når jeg fortæller det der, at man kan stå fast på sin helbredelse, så siger hun, må jeg godt sige noget, Karin? Ja, det må du godt. Det virker, siger hun så. Hun er en af dem, der sådan tager naboer og veninder og familiemedlemmer med. Fordi hun har virkelig oplevet Guds kraft. Ja. Så stå fast. Ja, det er virkelig vigtigt. Ja. Jeg elsker simpelthen, når lægerne er involveret. Der er jo, jeg er samtidig på nogle sommerlejre, hvor jeg beder for syge. Så der er mange af dem, jeg ser dem måske året efter, eller måske ser jeg dem aldrig mere. Men jeg bad for en med hjertefejl. Og hun kom året efter og fortalte mig, at en uge efter, at jeg havde bedt for hende, der var hun til en ny, hed det EKG-scanning eller sådan. Ja. Og så siger lægen, der er et eller andet galt med apparatet her. Vil du lige følge med ind ved siden af, der har vi tilsvarende apparat. Ja. Så hun følger lige med ind på den næste stue. Og der er den samme fejl på det her apparat. Jeg bliver simpelthen, dit hjerte, det er altså perfekt, siger han så. Og det var overraskende for ham, fordi det hun fejlede, det ville ikke bare sådan lige kunne forsvinde. Så det var derfor, han ligefrem tænkte, at det var apparatet, der var noget galt med, men det var det ikke. Hendes hjerte var, som det skulle være. Så Gud er god. En ung fyr kom sammen med nogle venner ude på Stortorv i Aarhus. Og vi har sådan et skilt, sådan en lille A-skilt, hvor der står, at vi vil gerne bede for alle behov. Det er gratis, og vi har tavshedspligt, og vi beder i Jesu navn. Og vi kan for eksempel bede for ryg- og knæproblemer, og smerter, og psykiske tilstande osv. Og den her unge fyr, han står og kigger på det skilt. Så kommer han ind til mig, og så siger han, det er altså ikke lige ryg- og knæproblemer, jeg har. Jeg har skinnebensbetændelse. Tror du også, Jesus kan klare det? Ja, det tror jeg, siger jeg så. Han er den første, jeg har mødt, der har nævnt ordet skinnebensbetændelse. Så det havde jeg aldrig nogensinde bedt for før. Men det er jo heller ikke mig, der skal helbrede. Så jeg beder ham om at sætte sig hen på bænken, og så sætter jeg mig på knæ foran ham og lægger en hånd på hver sit skinneben og befaler al betændelsestilstand at forsvinde i Jesu navn. Han havde fortalt mig, at det var så smertefuldt med det der skinnebensbetændelse. Så beder jeg ham om at rejse sig op, og så siger jeg, hvad, har du ondt nu? Nej, siger han så, det har jeg ikke. Og så er jeg den type, der ikke kan lade være med at sige, halleluja, tak Jesus. Det havde jeg heller ikke før, siger han så. Så var jeg godt nok nede på flisen igen da. Jeg synes lige, du sagde, det var så smertefuldt, siger jeg så. Jamen det er fordi, jeg er springgymnast. Så når jeg lander efter et spring, så er det som at få et stød op igennem hele kroppen.
Okay, siger jeg så. Kan du så ikke lige komme tilbage, når du har været til træning næste gang? Ja, jeg bor altså ikke i Aarhus. Jeg er bare på besøg ved vennerne, siger han så. Så det kommer altså ikke til at ske. Nå, okay. Så begynder de der venner at provokere ham lidt og sige, du er nødt til at gøre et eller andet. Gør et eller andet. Vi er nødt til at finde ud af, om det har virket, ellers så får vi hende bare til at bede en gang mere. De har været der før. Hvad gør en springgymnast, når han skal? Han stillede sig med samlede fødder. Og så slog han en baglæns saltomortale og landede på sine fødder igen. Der er ingen fjeder i de der fliser. Men han gjorde det. Og han havde ingen smerter, da han landede igen. Så var han glad, og vi var glade alle sammen. Ja. 11 måneder efter, så kommer han tilbage, da han på besøg ved de der venner igen. Så kommer han ned og kigger på mig og siger, kan du huske mig? Det er mig med skinnebensbetændelsen, siger han så. Så lavede han lige en baglæns saltomortale igen. Jeg har ikke haft ondt siden den aften, sagde han så. Tak, Jesus. En time senere, kl. 23 fredag aften, så kommer der 2 piger gående. Og dem får jeg øjenkontakt med, og så siger jeg, har I lyst til en kop kaffe, eller kakao, eller te? Kaffe, siger den ene. Du ved ikke, vi har lige gået og snakket om, vi skulle finde et sted at få en kop kaffe. Jamen, så kom over til mig, her er det gratis, siger jeg så. Er det ovenikøbet gratis? Ja, det er det, siger jeg så. Så de følger med over til bordet, og jeg står der og hælder op. Og mens jeg hælder kaffe op til dem, så siger hun, hvad i alverden oplever I ved at stå her kl. 23 fredag aften? Jeg tænkte, det var et specielt spørgsmål. Hvad oplever vi? Så siger jeg har faktisk haft en rigtig god oplevelse i aften. Der har været en ung fyr forbi, som jeg bad for 11 måneder siden. Han havde skinnebensbetændelse. Han har lige vist mig og fortalt mig, at han har ikke haft ondt siden den aften. Skinnebensbetændelse, siger hun. Det har jeg. Det var nummer 2, jeg har mødt. Tror I, hun var interesseret i at skulle bede for hende? Meget. Hen på bænken med dig. Og så husker jeg at spørge, inden jeg begyndte at bede, har du ondt? Ja, det havde hun. Fint. Fint. Fint, siger hun så, ja. Nå, jeg befaler den her betændelsestilstand at forsvinde i Jesu navn. Og da jeg beder hende om at rejse sig, så siger jeg, har du ondt nu? Nej, det har jeg ikke. Okay, der er faktisk en ting, jeg har glemt at spørge dig om. Er du springgymnast? Jeg kunne da godt have tænkt mig at se hende også og lave sådan en baglæns saltomortale. Nej, men jeg har løbetrænet rigtig meget, siger hun så, men det har jeg slet ikke kunnet de sidste 2 måneder. Okay, siger jeg så. Du rækker mig lige din kaffekop, den holder jeg. Så løber du en tur, det kan du gøre lige med det samme her på Stortorv. Det gjorde hun uden smerter. De 2 piger, de blev begge 2 sultne efter at vide noget mere om Jesus, så de gik begge 2 hjem med et nyt testamente. Hvad er sandsynligheden for, at de kommer en time efter, at han lige har været der? Det er kun Gud, der kan lægge sådan noget til rette. Virkelig. Hvor er han god? Hvor er han god? Jeg synes simpelthen, det er et privilegie at få lov til at opleve alle de her ting. Jeg kan ingenting. Jeg ønsker kun at ophøje Jesu navn. Der er ikke noget bedre. Og jeg beder bare om, at jeg ikke må stå i vejen for, hvad han har lyst til at gøre også i dag. Ja. Det har jeg stadigvæk. Ja. Ja, fordi det var det, der gjorde, at jeg kom til tro. Ja. Ja. Nej, jeg har stadigvæk mit dobbeltsyn. Ja, jeg holdt med at spille badminton, men det er mere på grund af alder, tror jeg. Ja. Men jeg lever fint med det. Ja. Så, ja. Men jeg tænker bare, altså Gud er så stor, og han elsker os så vildt meget. Han har skabt os i sit eget billede. Tænk, da han skabte mennesket, så formede han det af jord. Og så pustede han livsånde ind i en bunke jord. Og hvad kom der ud af det? En menneskekrop med knogler, hud og hår, muskler, ledbånd og sener, organer, følelser og sanser og forplantningsevne. Er det ikke for vildt?
Der er altså ikke noget, der er umuligt for vores Gud. Det er der ikke. Og mærke hans kærlighed og invitere ham ind i sit liv, det er simpelthen det største. Det er det største mirakel, det er at få en levende tro. Jeg siger tit til de unge mennesker på Stortorv, altså for mig der er kristendom ikke en religion. Det er en relation med den levende Gud. Okay, det lyder for vildt. Det er det også. Ja. Så, ja. Det at få lov til at bringe Guds kærlighed til de unge mennesker. Står og kramme en, der lige har stået og fortalt mig, at han har 4 voldsdomme bag sig. Og hvis han bliver presset, så er han klar til at slå en ned igen. Stå der og fortælle ham, at Gud har planer for ham og elsker ham. Og give ham det største kram bagefter. Få lov til at bede for ham. Bare se, hvordan tårerne de løb ned af hans kinder. Det forvandler et eller andet. Det blødgør hjerterne. Ja. Og det er det, vi gør, når vi står der på Stortorv. Hvis vi kan mærke på de unge mennesker, at nu er de sådan ved at være, nu går de altså snart. Så siger vi, må jeg godt lige få lov til at bede for dig, eller må jeg godt lige få lov til at velsigne dig? Velsigne mig, det lyder godt. Jamen det er det også. Hvor lang tid tager det? Ja, 1 minut eller 2. Det at få lov til at lægge vores hånd på deres skuldre eller deres brystkasse og bare lade Gud røre ved dem. Wow. Så, ja. Jeg har lyst til at åbne op for, at der er nogen, der kan komme til forbøn, hvis der skulle være et par stykker, der har brug for det.